Velkommen til den nye sæson 4 af Badehotellet. Vi håber, at I vil følge med, og vi håber sådan, at I kan lide det. Ja, fjerde sæson af Badehotellet står for døren. Seriens skuespillere har været samlet til pressemøde, og gensynsglæden hersker der ingen tvivl om. Det er nogle virkelig dejlige kollegaer, og det er sådan ret familieagtigt. Det er jo ligesom at komme hjem til sin familie, når vi skal filme. Jeg synes, den her fjerde sæson er ret sjov. Så takket være Weisse og alle de andre skøre kugler, ikke? Badehotellets skuespillere blev ved pressemødet præsenteret for sæsonens første afsnit, og vi ser og får fornøjelsen den 23. januar kl. 20 på TV2. Det er super sjovt, ikke? Det har været sjovt. Og nu glæder vi os jo bare til, at der er nogen, der skal se alt det, se alle de hemmeligheder, som vi ikke har måttet fortælle meget længe. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.